bare avisen hedder Bølgeposten. Så udgiver vi avisen til hele skolen. Jeg synes godt om det. Bare fordi det er noget nyt, jeg har ikke prøvet det før. Det jeg synes, der gør det spændende, det er bare, at der er masser af valg, man kan vælge imellem. Og så, hvis man interesserer sig for noget, ja, jeg kunne godt tænke mig at undersøge det. Jeg har ikke undersøgt noget endnu. Bare skrive artiklen, og så lære noget nyt hen ad vejen måske. Jeg tror, det kommer til at gå meget godt. Min mormor måske, fordi hun ville rigtig gerne være noget, men hun havde ikke hørt godt nok efter i skolen. Så det var først sent, hun begyndte at interessere sig for skolen. Så nu begynder hun at fortælle mig alt muligt. Altså udover at hun ikke havde hørt godt efter i skolen, så lærer hun mig faktisk tit nogle ting. Det var faktisk mest fordi, der var et tidspunkt, hvor jeg ikke kunne så meget i skolen. Jeg var ikke så god i skolen. Ja. Men så lige pludselig, så kunne jeg det. Så ville jeg det rigtig gerne. Det sagde bare pling. Altså, jeg skal skrive om uddannelse. Og jeg har lavet en avis, som der handler om fodbold i Friberterne herovre. Og jeg har lavet en avis om valg og kommunevalg for børn for særlige behov. Og det her, det er min avis om hi-fi i Slagelse. Og jeg har lavet en artikel om uddannelsesvalg. Jeg laver korrektur. Korrektur, det betyder, at man retter ting i aviser og skrift. Jeg synes, at det ikke er i orden, at man skal lave graffiti på skolerne, og jeg synes også, at man skal lade være med at efterlade cigaretskod. Og jeg synes også, at man skal lade være med det, og jeg synes også, det er mærkeligt. Yes, meget bedre. Det er værsgo. Min praktik i Slagelse. Hej, jeg hedder Lukas. Jeg er 14 år og går i 7. klasse. Graffiti på væggene på Storbæltsskolen, det synes jeg ikke er i orden. Hvad tænker du om, at alle på skolen kan læse den artikel, du har skrevet, Thor? Det tænker jeg er fint nok. Noget, du kunne være stolt af? Ja, rigtig meget. Storbæltsskolen skulle have en stemme, så det er jeres avis, det er ikke de voksne.